Everybody gone. Everybody gone. Everybody. Til min tredje video. I dag der skal jeg starte en ny en. Det hedder Let's Play Minecraft. Altså det er i survival. Så play Minecraft. The portal. Og der kikster med. Så siger vi bare survival. Portal. Okay. Ja, så skal vi lige tjekke her. Yes. Create new world. Så skal vi gerne starte komme i gang. Yep, så vi starter ude i havet simpelthen. Nej, jeg var nederen. Nej, det var ærgerligt. Så starter man ude på sådan en lille ø. Jeg tror, det er lidt større her. Og den ligger bare sådan ø. Ja. Ikke med lige noget der. Nogle bongobær. Sejbok. Der lå 2 dage. Nice. Ej, der er en... Hvad sker der her? Sådan. Så burde der heller ikke være flere. Jo, det er der sgu. Det skal ikke dø. Det er nemlig mig, der skal drikke dem. Men jeg tror, jeg starter med at hugge lidt træ. Når jeg lige har fået det her cocoa beans. Sådan. Jeg gider ikke have de der svamp. Så jeg bare lige derhen. Gås. Og det er jo så min første ja, med det her Let's Play Minecraft. Jeg har allerede fået 5 subs, så det er jo dejligt. Jeps, det er det jo. Altså, ja, det tager vi bare. Dem jeg subscriber på mig, bortset fra bortset fra Casocraft eller Casocraft, eller hvad man siger. Ham skal I gå ind og subscribe til, og jeg skal også gå ind og subscribe til Junis Gameplay og Christopher Holm og Spørg Laurits og Laura 6502 og så Ralle ved Gaming. Ja, det er dem jeg subscriber til, og de subscriber til mig, bortset fra Casocraft. Ja, han laver i hvert fald rigtig gode videoer, så ja. Og jeg subscriber til jeg subscriber til mange, så sådan, ja. Det er sådan nu, det andre, det er sådan nogle store nogle, som Brian from Denmark og sådan. Ja. Er det? Og jeg laver sådan lidt spiraltræ, eller hvad man siger. Så det er nice.
skal bare have... Vi skal have en workbench. Workbench. Vi skal bo. Ja, jeg sætter bare lige den her til at starte med. Så der var vi her. Lige her. Og så skal jeg have pinde. Sticks. Lige ind her. Right. Here we go. Here we go. We going to retreat. Ja, det går noget hurtigere, kan jeg sige. Ja. Og hvis I skulle spørge, hvad jeg optager med, så er det Fraps. Ja, det er det bedste spil, eller det bedste optageprogram til spil. Synes jeg i hvert fald. Og det er der mange andre. Men ja. Ja. Men nu får jeg i hvert fald hugget en masse træ. Det er jo også bare godt. Ja. Det er det jo. Det er det jo skam. Men jeg ved da hvor at jeg skal hen, når jeg spawner. Det er jo også altid godt. I stedet for langt ind i junglen. Så. Nej. Jeg skal ikke sove. Hvorfor siger jeg det? Og jeg er oppe på 40 fps lige nu. Hvis nu, ja. Det sagde jeg bare. Jeg pauser lige videoen, indtil jeg er færdig.